så får du hende ikke af igen. Det gør jeg bare ikke. Det kan hun ikke bedre med muskler til, hun kan ikke få sin hjørnetænder rigtig ned i. Der er det, man prøver at se på hunden, at det skal simpelthen så forsvinder. Hver gang det ikke går, hun tror, hun kan lave. Så er Sato og Torben. Skal du røje op til buksen, min ven? Ah!
Thank you.